Tom Christensen, Kit, Sæt og Peter Larsen Kraft forsøger at samle alle de penge ind, vi kan til kræftramte børn, men ikke mindst deres søskende og deres forældre, for det er jo egentlig en familieindsats, der skal til for at komme over sådan en kræftsygdom. Så kan vi lave noget håb og trivsel for de her familier, der er så hårdt ramt, så er det, vi gør. Pluskræftprojektet startede, man samtaler mellem Claus Berlensen og jeg, og vores, vores familiære, kan du sige, historier. Og det tror jeg alle kan ikke genkende til, den forbandede sygdom, kræft. Og at vi gerne vil gøre noget ekstra for det. Og så i samarbejde med KidSat, hvor jeg har været ambassadør i flere år, så havde vi en rigtig god samarbejdspartner. Så Peter Larsen Kaffe og KidSat og jeg selv startede så op med de her, kan man sige, knuskræft galaaftener, som jo efterhånden har genereret netto-kroner, 3,3 millioner, som jo går til kræftramte børn og deres familier. Det, de efterspørger, det har været unikke oplevelser, og for eksempel også noget som på Skyby, hvor den første million gik til noget, der hedder Rum 1. Et lækkert værelse på et hospital, hvor man går ind i en dør, og så er man i et helt andet univers. Univers, som alle de ting, som et barn drømmer om, altså omkring PlayStation, musik, bord, fodbold, lækre farver, lækre materialer osv., så videre, man ligesom kan abstrahere fra det at være på et hospital. Og har været der og set og oplevet det, det har simpelthen accelereret projektet videre. Så nu at stå, kan man sige, her godt nok under en coronatid, men med en mulighed for at accelerere vores projekt endnu videre. Der bliver sat fokus på det til vores kamp mod Hobro torsdag. Hvad kommer der til at ske der? Jamen, det er fantastisk. Vi har fået begge hold til at spille med knuskraft spillertrøjer. Så Hobro spiller med knuskraft på maven, og Viborg spiller med knuskraft. Der kommer LED-bander med knuskraft. Også for virkelig at sætte fokus på det her frygtelige emne. Hvad betyder det for dig, at din hjerteklub og så også Claus hjerteklub bakker op om det her? I og med, at det også har vores hjerte med på den måde, så betyder det rigtig meget, og det er med til at gøre, at når man står og taler med og foran spillerne, og de jo nu er medambassadører i det her, og man kan se deres tanke, de har deres egen historier, de har deres egen oplevelse omkring deres familie med det her, det giver jo et unikt sammenhold, og jeg håber også, at det giver en rigtig god eller gode kampe og gode nerve, fordi det gør jo kampen måske endnu mere speciel og endnu vigtigere at vinde for de to klubber indbyrdes, så det er jo det, vi gerne vil lege med. Følelser, og så kan man sige forbedre realismen, i hvert fald inden for vores projekt. Ja, man bliver jo mega stolt. Altså, ligesom jeg altid har været stolt af Viborg FF, så bliver jeg bare endnu mere stolt, når man går ind i de her CSR-aktiviteter. For man kan jo ikke finde et menneske i Danmark, der ikke har berøring med kræft ramt på et eller andet niveau. Så jeg tror, det berører mange, og det er vi selvfølgelig mega stolt over, at Viborg FF er med på det igen. Og hvis der sidder nogle VF-fans derude, der gerne vil støtte, hvad gør man så? Jamen, vi har jo lavet sådan nogle rigtig super fede hoodies her til 3,99 på VFF hjemmesiden, hvor der går 100 kroner per styk til knuskræft. Ellers så kan man gå ind på knuskræft.dk, hvor der er mobile pay-nummer, og der kan man donere, om det er 5 kroner eller 10 kroner eller 50 kroner. Det er ligegyldigt. Alle midler hjælper.